Hej alle sammen. Men først en intro. Nu kommer en rigtig intro. Jeg vil bare gerne drikke en monster. Jeg vil bare gerne drikke en monster. Jeg vil bare gerne drikke en monster. Det er det eneste jeg gerne vil. Bare drikke en monster. Jeg vil bare gerne have en monster. Så dig, Ben, du tager den her. Jeg vil bare gerne drikke en monster. Det eneste jeg gerne vil bare drikke en monster. Det eneste jeg gerne vil er bare drikke en monster. La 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 la. Monster. La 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 la. Monster Energy. Yeah. Thanks for waiting. Okay. Torbjørn han skal gætte nogle drikke. Det er en ny serie, jeg vil arbejde på, så det bliver til noget. Okay. Vi starter med den første drik, så skal han gætte, hvad det er, og så skal han give det stjerne fra 1 til 10. Det var mit kast, det der. Okay, lige meget. Det der har jeg drukket af. Ja, mig Ben. Vi laver sådan en sang. Er du med, Ben? Ja. Så har vi bare en glas. Ja. Den er til alle, der elsker monster. Rigtig meget. Ja. Ærligt talt, Okay. fucked i det her. Torbjørn, her. Torbjørn, her. Film Torbjørn dårligt. Jeg fik glasset! Og nu skal du smage og gætte, hvad det er. Du siger, man kan ramme munden. Det kunne han ikke. En dag vågner jeg op, og jeg kan ikke forstå, hvor mine venner er henne, og hvorfor er jeg blå. 3. Okay. Kan du drikke det? Ja. Ud af hvor mange? 10. 3. Ja. Jeg er den heldigste mand på vores jord, for alle bare tror, at min iPhone er grå. Monster. Ja. Det er Ja. Du har et forsøg til. Ja! Jeg har smagt den før. Jeg vil. Jeg ved det egentlig, jeg drikker meget. Jeg vil. Skal vi sige? Jeg vil bare gerne det er drikke ikke en X-ray. monster. Nej. En monster. Jeg vil bare gerne Skal vi sige, hvad det er? Jeg vil bare gerne drikke en monster. Burn baby, burn baby. Monster. Det er det eneste jeg gerne vil. Bare drikke en monster. Jeg vil bare gerne have en monster. faktisk ret. Monster. Så dig, Ben, du tager den her. Jeg vil bare gerne drikke en monster. Det eneste jeg gerne vil bare drikke en monster. Det eneste jeg gerne vil er bare drikke en monster. La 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 la. Monster. Det er så meget en video. La la Du la. sprøjter på mig. Monster. Ud af sprøjtigheden kan du nok godt gætte, hvad det er. Her. Og så lige publikum kan se dig. Det der, det kan jeg allerede gætte på duften. Det er faktisk Conti Booster. Den der røde der. Prøv at smage den. Ja, Hvor mange stjerner? Det er den. er det ikke? Ja. Det er det. Hvor mange stjerner vil du give den? Den lugter af helvede til. Hvor mange stjerner vil du give den, Torbjørn? 5, for jeg elsker faktisk Conti Booster. Ud af 10? 7, undskyld. Du får mere bagefter, men nu skal du gætte den her, Torbjørn. Bare stille, når du drejer dig, ikke også? Og så bevæger du ikke stolen. Har du en kommentar til YouTuberne? Ja, mig og Ben. Vi laver ny. YouTuber, Vi laver sådan en sang. I Er er du de med, Ben? bedste, Ja, der sådan. nogensinde. Ja. Det er jo ikke Den er til alle, der YouTuber, elsker det er monster. seere. Ja. Okay. Viewers. 1, 2, 1, 2. Okay, alle sammen. Jeg forvirrede ham. Hvad fanden? Nu er jeg ved at slå den ud af Næste. hånden på dig. Okay. Alle sammen, det her, det gør jeg for jer. Jeg ved ikke, hvad det er. Det kan sagtens være, det er toiletvand, eller kloakvand, eller sådan noget. Jeg ved ikke, hvor jeg har fundet det fra. Men, En dag vågner jeg op, og jeg kan ikke forstå. Hvad siger du? Hvor min venner er henne, og jeg ikke er blå. Så vil du bare drikke det. Ja. Drik. Ja. Jeg er den heldigste mand på vores jord, Nej. for alle bare tror, at min iPhone er grå. Ja. det må der er sold. Ja. I kan smage det på eftersmag. Jeg vil. Hvor mange stjerner vil du give den her, Torbjørn? Jeg vil.
Jeg vil bare gerne drikke en monster. Monster. Jeg vil bare gerne drikke en monster. Monster. Jeg vil bare gerne drikke en monster. Monster. Det er det eneste jeg gerne vil. Bare drikke en monster. Jeg vil bare gerne have en monster. Monster. Okay, Monster. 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 Okay. To ud af et. Det betyder, du er videre til næste runde, så kommer Jeg næste vil uge. bare gerne drikke Ja. monster. Monster. Og det skal Jeg jeg gerne have vil bare Mig. Monster. Monster. Nej, det er Markus. Det jeg gerne vil er bare drikke en monster. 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 La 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 la. Monster. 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 La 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 la. Monster. Skidt. Monster Energy. Yeah. Taste for me.